Velkommen til modul 3, den professionelle relation. Mit navn er Hans Henrik Jessen. Jeg vil i dette netstudie sætte særligt fokus på relationer i organisationer, og særligt på, hvordan vi kan skabe sammenhængskraft i organisationer til formål om, hvordan vi kan kvalificere vores opgaveløsning, vores målstyring bedst muligt i den her sammenhæng. Der vil være særligt fokus på teorier, der vil være særligt fokus på, hvordan psykologiens begreber kan være med til at løfte os på nye måder som ledere, til at tænke relationer om styring og mål på nye måder i den her sammenhæng. Der er særlig fokus på, hvordan vi som ledere kan være med til at skabe interventionsløsninger mellem det, der hedder ledelse og praksis, det vil sige, at vi særligt bruger vores begreber aktivt ind på vores organisatorisk praksis situeret i den her sammenhæng. Så modulet handler særligt om, hvordan vi kan arbejde med sammenhængskraften og hvilken særlig betydning relationer har for den del af det, og hvordan teorierne kan løfte os ind på nye måder i forhold til det at arbejde med relationer i organisationer.